Goddag. Jeg havde tænkt i noget tid, at jeg også ville lave noget YouTube. Og det er fordi, jeg synes, det kunne være sjovt at inddrage jer i musikken, jeg laver. For jeg laver alligevel en del musik. Jeg har jo selv lavet meget for Morten Mønster. Og så har jeg jo lavet kæmpe store hits, som Ikke Mere Mælk. Og så synes jeg, det kunne være sjovt at filme det undervejs, behind the scenes. I hvert fald på morgens video, der får jeg også sendt alle klippene, så jeg kan lave fraklip på alt det, vi ikke får med. Jeg har ikke kunne filme behind the scenes ordentligt til den danske sommer, da jeg først er begyndt på det, efter den er kommet ud. På grund af corona, så begyndte Morten og jeg at lave snak sammen over video. Og det gjorde så, at det er vi faktisk begyndt på efterfølgende også. Pigerne, de kommer frem, de kan også lide pølse. Danske sommer, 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 sommer. Det er sommer nu. Ja, yeah, nej, jeg er bade. Nå ja, så har jeg ikke fundet mere der, jo. Nå. Ikke indspillet noget. Nej, okay. Men muslinger, de er skarpe. Nå ja. Muslinger er skarpe. Det er ondt, hvis du går på sten. Og så er der en, der hedder Sten. Lad være med at gå på mig. Lad være med at gå på mig. Det er lidt sjovt, hvis det er. Man tror, det er bare Sten, og så kører man, så zoomer man ud. Eller sådan kører kameraet ned, og så, en, så går de bare rundt på en, der hedder Sten. Ja, det er sjovt. Det er sjovt. Bare tage. Jeg indspiller det lige. Jeg er i gang med at indspille, faktisk. Nå, uden at fortælle mig om det. Så det er sådan, jeg skal sige. Men muslinger er skarpe. Ja, men. Er der noget, der rimer på Sten, som han kunne sige? Det lyder bare dårligt, det der. Lad være med at gå på mig. Skal vi sige noget andet der? Lad mig være. I går lige på min kane. Au, I går lige på mit ben. Nå ja, ben selvfølgelig. I går lige på mit ribben. Nå ja, ribben er godt. Nå, det er fint, du søgte på rim. Nej, faktisk. Nå, okay, du kom bare lige til dig. Det kom bare lige til mig. Ja, altså sådan helt ærligt, det kan jeg godt lide. Jeg kan ikke engang huske det her. En dag i hånden, så kom vi til på. Hvad? Nej, det var forkert. Der er en eller anden melodi, der er ikke rigtig. I skal da lige hilse på min hund, Carlo. Jeg er her, Carlo. Hej. Det er en dejlig vorse. Her, hvor jeg sidder nu, det er den nye lejlighed, jeg lige har fået med min kæreste Sofie. Og den er bare fed. Men mit rum herinde er ikke så fedt endnu. Det er meget rodet. Men snart det går, så bliver det fedt på den væg. Det kan jeg love jer for. Vi har jo lavet Den Danske Sommer, som er en sommersang. Men sjovt var, at dengang vi kom frem til det sted, vi skulle være, det var som sagt ikke om sommeren, det har jeg ikke sagt. Men det starter med, at lige når vi har båret alt udstyret ud på vores lokation, så regner det sindssygt meget. Så vores sommersangsmusik, vi starter med, at vi går tilbage i bilen og sidder og venter. Udover det, så var det mega hammerende koldt, og vi skulle starte ud nede i vandet, åbenbart. Det synes Morten var en god idé. Jeg var lige blevet klippet. Det burde også være blevet lige nu. Ja, jeg var lige blevet klippet, og jeg havde lige fået sat mit hår til musikvideo. Og så starter det med, at vi bare skal direkte under vandet. Så resten af musikvideoen, så lå mit hår bare sådan pladask ned. Som I kan se i videoen, så blev Benjamin Schultz og jeg udsat for Mortens numse. Og med mere. Ved siden af os, der var der dykkerkursus. Så der var en masse dykker under vandet lige ved siden af os. Under vandet har de kunne se sand, og de har kunne se tang, og de har måske kunne se krabber. Og så har de kunne se Mortens numse og Mortens lille... Ja, I ved, hvad jeg mener. Ned! Okay, jeg tror, vi skal lave den hver for sig. Jeg kan godt se. Okay. Skal I hen igen? Jo. Yes, jeg er klar. Jeg har den nu. Du gør det bare.
længere ud. En daggeri og en lækker pølse. Bierne de kommer frem. Jeg tager dem, og selv i det bløde kors er der fyldt. Det er fedt, det er fedt. Prøv at gå den længere tilbage, den der var. Nej, vi kører uden lys. Nej, det var passet ikke. Så fjerner lige det her. Ja. Du kan ikke lave en hårdere skrål, eller? Jeppe, kan du ligge med armene mere foran dig? Eller hvad hedder det, Benjamin? Yes, jeg tror, du skal være her. Nu er du kun Jeppe. Okay. Eller Benjamin hedder han. Men, Mod mig, mod mig. Drejne mod mig. Mod mig. Mod. Så prøver du lige, hva'? Godt talent, Morten. Skifter vinkel nu, for så ser det mega sejt ud. Wow. Jeg er mega god til det her YouTube. Selvom jeg så godt kom i første dag, så valgte Morten også, at vi anden dag skulle hoppe ned i et sådan badebassin, der lige flot med vand, så det var iskoldt vand. Ej, måske iskoldt vand er måske lidt voldsomt, men det var vanvittigt koldt. Så det var også derfor, det var lidt svært for os at komme i. Så Christian han virker sådan helt sur, fordi vi ikke bare gad at gå under. Eller vi gjorde vores bedste. Og jeg er stolt af os. Der hvor vi skal træde på en tærte. Jeg sagde til Morten, at han ikke skulle købe, en sådan en billig mazarin-tærte fra Rema eller sådan noget. Bare fordi jeg tænkte, det var ikke så sjovt at træde på den. Så valgte han simpelthen at gå ud og købe en jordbær-tærte i lavkagehuset, tror jeg, for 160 kroner. Og den skulle bare trædes på. Så det gik bare fra mazarin-tærte 10 kroner. 150 kroner jordbærtærte til at træde på. Det er derfor, jeg laver YouTube nu, for man må åbenbart tjene kassen på det. Jeg prøver, som om du er ved at kaste op. Ja. Værsgo. En gang til. Det er sindssygt svært skud at lave. Prøv at være dem, der filmer ringe så. Kan du lave sådan, hvor du sådan nærmest laver med foden? Fyld med tisler. Var der nogen, der sagde tis? Fedt. Hold øjenkontakt med kameraet bagefter. Hold dig fast, det er kold. Holy mackerel. Jeg kommer ikke til at komme under. I skal under vandet. 3, 2, 1. Nej. Det er dejligt. Kom så. Er det dejligt, Tommy? Vi behøver ikke komme helt under, jo. Jo. Nej. Lige ned til halsen. Kom nu ned. Ej, hvor er jeg dårlig til sådan noget her, ikke? Nej, jeg kan godt. Du kan jo ikke. Okay, lad os bare rulle nu. Men I skal ligesom ned i vandet, for det der ser mærkeligt ud. Ja, det er også meget sjovt. Godt.
Ej, kom nu ned under vandet. Vi kommer under vandet. Du forstår det ikke, Christian. Nej, jeg gør ikke. Du forstår ikke det her. Du starter bare. Vi skal bare komme i det gode vand. Kan du gå i det hjemme, ja? Nej. Jeg synes, det er sjovt at følge lidt med i musik, behind the scenes, fraklip, alt muligt. Kan være, der også kommer andre ting. Jeg tænker måske også at lave en masse sanger på. Så følg med. Det bliver nok lidt mere detaljeret fremover. Skriv gerne ned i kommentarerne, hvis der er et eller andet, I tænker, det her det er sjovt. Eller skriv, Tobias, det var en dårlig video. Nej, det må jeg ikke skrive. Ha' det godt så længe. Er det ikke rigtigt, Sofie? Jo. Den danske sommer.